Vi skal se på en opgave fra reeksamen i 2011, som går på opvarmning af ammoniak. Og vi får nogle informationer med, at den molære varmekapacitet af ammoniak på gasform afhænger af temperaturen og er rimelig pænt approximeret af den funktion, der er givet her. Så vores CP er så givet i kilojoule per mol per grader. Og T er temperaturen i grader Celsius, mellem 0 og 1200 grader. Og så er det første spørgsmål, man bliver stillet. Hvor meget energi skal der bruges for at opvarme 7 mol ammoniak fra 0 til 1000 grader Celsius? Og den kan vi lige prøve at se nærmere på. Vi kan lige prøve at lave lige en anelse. Først så laver jeg lige et diagram her for at vise, hvad der egentlig er på de forskellige akser. Vi har CP opad, som bliver målt i, det var det her i kilojoule, og så noget med mol og grader Celsius. Sådan der. Og hen ad aksen, der har vi så temperatur. Som bliver målt også i Celsius. Sådan. Godt. Og det vi så får at vide, det er, at den her varmekapacitet, den ændrer sig som funktion af temperaturen. Jeg ved ikke helt, hvordan den ser ud. Måske noget stil med det her. Så det, der er interessant i opgaven, det er at gå ind og se på den starttemperatur, vi har. Det var de her 0 grader og 0 grader Celsius, og så op til 1000. Og så se på, hvor meget energi bliver der brugt på at opvarme stoffet. Og det vil svare til at være arealet under den her kurve. Så for at løse det, så skal vi til at se på et integrale. Så hvis vi kan beregne værdien af det her integrale fra 0 til 1000 af den her CP, som funktion af temperaturen, så har vi et tal for, hvor meget energi der skal til for at varme 1 mol af stoffet op. Og det vi så egentlig mangler at gange på, det er noget med 7 mol. Og så gange det her, så ender vi med at få den rigtige værdi. Og det er så det, vi skal have regnet på. Så lad os få det over i Matematica og se, om vi kan gøre det. Først så laver vi en funktion CP. Og indtaster den, sådan at vi hele tiden kan henvise til den, når et eller andet ændrer sig. Eller vi skal beregne varmekapaciteten. Og så er det ellers bare med at sikre sig, at man får tastet rigtigt. Det er ærgerligt at få fejl på den måde. Så det gør jeg her. Og så vil jeg gerne lige se, hvordan den ser ud, når den bliver skrevet ud. Forhåbentlig så matcher den ret godt. Det første led her, det stemmer i hvert fald overens med det, der er givet i opgaven. Det her andet ordens led, det ser også fornuftigt ud. Så har vi det her led. Og der var faktisk en ting her, der er forkert. Det var et lille t her, og der skulle være et stort t. Det der led stemt. Førsteordensledet, der er noget med 4 nuller her. Det passer godt nok. Andenordensledet, tjekker vi også, det stemmer. Og tredjeordensledet, så langt så godt. Så kan vi lige prøve at få lidt overblik over funktionen. Ved bare at tegne den op over det interval, der er interessant.
så kan vi se den ligger her. Starter med at være omkring 0,035. Og så kommer den op til 0,06 eller sådan noget. Så langt, så godt. Derefter så skal vi så have integreret funktionen over det område, vi er interesseret i. Det er så igen det der fra 0 til 1000. Og så får vi en værdi ud. Og der skal vi huske at gange 7 på, fordi vi havde 7 mål. Og så ender vi med den her størrelse med 348. 348, og hvor der kommer et eller andet, vi ser bare, kommer et. Og så for at få styr på enhederne, så har jeg noget med mol. Fra det første led her, fra CP, den bliver målt i de her kilojoule per mol. Og så kan jeg se, lige for at vise, at det hænger sammen. Og så har vi en faktor på dt, som også bliver målt i grader Celsius. Og så kan vi se, at mol går ud med mol hernede. Celsius går ud med Celsius, og så ender vi med at have 348,1 kilojoule som facit for den første delopgave. Så langt, så godt. Yes. Så det er næste opgave. Den her over. Det er sådan cirka det samme egentlig. Nu skal jeg lige få lov til at flytte den der på plads. Det er det samme værktøj, vi skal til at bruge. Men lad os lige tegne op. Vi har en eller anden beholder, der indeholder de her 7 mol ammoniak. Og så tilfører vi den her mængde energi, 166 kilojoule. Og så derefter måles temperaturen til 600 grader Celsius. Og så er spørgsmålet så, hvad var temperaturen inden energien blev tilført? Og der kan vi faktisk lave stort set samme regnestykke som før. Vi har den her temperaturvariation, som vi havde set. Og vi kender en sluttemperatur på 600 grader. Det var heroppe. Og så den mængde energi, vi tilfører systemet. Det må så være det, der skal ligge herover. Og så må opgaven så blive at finde ud af, hvor skal vi skære den her af, sådan at arealet under kurven fra det her punkt og så op til 600 bliver lige præcis den mængde herover. Altså skal vi have løst følgende ligning. Med at den tilførte mængde energi, det var de her 166 kilojoule, skulle være lige med 7 mol. Og så ganget det her integrale, der går op til 600, men som starter på en eller anden TU-ubekendt. Lad os bare sige, starter en temperatur på U, og så går op til 600. Og så skal vi integrere over CP, som funktion af T og DT. Så den ubekendte, det er den her størrelse U, som er starttemperatur. Sådan der. Så lad os prøve at give Mathematica den her ligning, og se om den kan løse den. Så den her ubekendte starttemperatur, og så temperaturen på til slut. Gemmer lige i point, så jeg kan henvise til den. Så har den indsat alle de værdier, jeg er ude efter. Og så er jeg interesseret i at finde en løsning til den her. Der kan jeg bruge solve i QN, og så vil jeg gerne have en løsning for U. Så må jeg se, om der er noget, der giver mening i det her tilfælde.
Og der er faktisk flere løsninger. Først så har vi to løsninger her, der involverer komplekse tal. Det er meget svært at forestille sig en temperatur med, eller beskrevet ved et komplekst tal, så dem smider vi væk direkte. Så er der to andre løsninger. Der er en U her på omkring 76 grader, eller 77, og så er der en her på omkring 4000. Og der skal vi faktisk tilbage og se på opgaven for at kunne sige, jamen, er der nogle af dem her, der er fuldstændig umulige at arbejde med. Og det viser sig faktisk, den sidste er. Fordi det vi fik at vide i opgaven, det var, at varmekapaciteten var en god approximation i det her område mellem 0 og 1200 grader Celsius. Så når vi kommer uden for det område, så kan vi ikke regne med de ting, Mathematica fortæller os, og dermed ryger den her egentlig også. Så vi ender med et facit, der hedder, at temperaturen til start var omkring 77 grader. Så U findes til. Og det må så være nok besvarelse på den opgave. Så nu har vi set på, hvor meget energi, der skal tilføres for at opvarme 7 mol ammoniak. Fra 0 til 1000 grader, og derefter så har vi bestemt, hvilken starttemperatur der er ved sluttemperaturen efter at have tilført de her 166 kilojoule af 600 grader. Så det var begge dele, der var.